møgbeskidt og lugter. Sover du herude? Jeg kan bedst lide at være her sammen med høns. Hedder du noget? Tinke. Du sagde ikke, at hun har levet alene som et vildt dyr ude i skoven? Så er hun måske meget vild, altså. Hvad? Hun ved nok slet ikke, hvad en kniv og gaffel er. Katinka, nu skal du se her. Først så tager man altså gaflen med den ene hånd, og så tager man kniven med den anden. Du kan da ikke lege det tøj. Jeg må slet ikke lege med dig. Du skal lige til sovnefoden. Og det skal være i aften. Hvor skal du hen? Hjem. Vil du ikke være på gården mere? Vil du måske bytte din mor væk? Du kunne da i det mindste have spurgt, om du måtte gå derud, ikke? Jeg vil så prøve lov. Du har set noget til at tænke derude. Nej. Hold da op med at jamre over det pigebarn. Ulvene har sikkert allerede et. Hvad tror du, der sker, hvis du tager med og bliver opdaget? Så får jeg tæsk. Og hvad sker der, hvis du ikke tager med? Så får jeg også tæsk. Ja. Giv mig den tallerken! Hvis hun var min egen, så slog jeg hende. Jeg er din egen. Bare slå.